Lodret fals ved døre og vinduer. Den lodrette fals kan opmures på flere måder. Her er vist metoden for et fremskudt vindue eller dør, hvilket er det mest normale. Murværket omkring falsen opmures som det øvrige murværk. Murværket afsluttes med, at fugerne komprimeres, og der renses grundigt op for mørtel, således at det er enkelt at montere den trykfaste isolering. Oprensningen foretages f.eks. med et fugejern, og der afsluttes med en kustning. Nedfalden pus fjernes med fugejern eller kust. Den trykfaste isolering monteres. Eventuelle skaringer udføres med så lidt mellemrum som muligt. For at sikre maksimal isoleringsevne skal vindues- eller dørkarmen placeres ud for den trykfaste isolering med minimum 20 mm overlap på begge sider.